Nu kan du skrue op eller skrue ned, det kan vi så få at se. Fordi Anne Gadegaard, prøv at se, står på scenen. Hun er klar med sit nummer, Chicky Chicky. Værsgo, Anne Gadegaard, og tusind tak til jer, Sofie og Nina. Tak, bare sammen her på midten her, så vil jeg sige tak for nummeret, og tillykke med skiven og så videre. Tak for det. Og tillykke med succesen i øvrigt, Anne Gadegaard. Det er fantastisk. Hvordan er det at være dig? Det er fedt, det er kanon. Jamen altså, nu kan vi godt skrue tiden godt tilbage der, ikke? Var du nervøs og alt muligt andet første gang, da du startede ligesom på MGP der? Ja, det var jeg. Meldte du dig, fordi du gerne ville vinde? Meldte du dig, fordi det var sjovt? Meldte du dig, fordi du gerne ville lave det, du laver lige nu her? Det jeg laver nu her, fordi det er sjovt. Ja, okay. Der er mange ting i. Ja. men må jeg lige høre en gang her. Hvad så med skole og alt muligt andet der? Jeg ved godt, det er sådan typisk en voksen spørgsmål. Ja, hvad gør du så, ikke? Kan man gøre begge dele? Ja, du kan sagtens okay. Til mest i weekenderne, der sker noget. Så, ja. Så. Og så rykker du ud, og så... Ja. Hvad så med din weekend? Hvad med dine veninder? Hvad med alt muligt? Jamen, der er tid til begge dele. Nu ja. Så kommer veninderne med mod at optræde, og så efter det, så tager jeg med dem hjem og sover, og så går det sådan. Hvorfor er det fedt at optræde? Fordi det er sjovt, og alle hæpper og klapper og skriger, og så er det bare fedt og sammen med dem. Så. Altså nu kan jeg jo se det tydeligt. Altså du bliver bedre og bedre. Ja, tak. Kan du også selv mærke det? Ja. Til første gang i MGP, der var jeg meget nervøs ja. Og kunne heller ikke lide dansen helt godt, men det blev bedre. Men hvad tror du, der sker? Er det fordi, man sådan finder ud af, at hey, jeg er faktisk meget god? Eller hvad er det, der sker inde i en? Hvorfor tror du, man bliver bedre og bedre? Fordi du optræder så ja. Mange gange, og du prøver det ja. Hele. Så. Er du stadigvæk sådan lidt nervøs? Sådan, jeg mener, inden noget rigtig, rigtig stort. Ja. Hvordan kan du så mærke det? Sommerfugle i maven, det er kribler over det hele. Så. Skal de være der? Det er der nogen, der siger. Ja, de skal være der. Ja. Ellers så. Har Anne noget, ligesom sådan, hun på en eller anden måde der skal gøre lige inden? Eller sådan nogle ritualer og sådan noget der? Det er hele tiden. Så vi skal alle sammen sige sådan en kamp eller noget. Sådan noget, hvor vi alle sammen tager hænderne ind, og så råber vi Anne til sidst. Og... Må vi se det? Ja. Altså nu lader Strom, I ikke på endnu, ikke? Det går den vej. Ja. Anne, Julie, Sasha, Jutta, Tina. Øj! Og så plejer det at gå godt. Okay. Og hvad hvis I ikke får gjort det? Hvad?
Jeg tror egentlig ikke rigtigt, at der sker noget. Men det er altid dejligt, fordi man bliver sådan opmuntret til, at vi er så godt sammenhold. Okay. Og hvor lang tid har I været sammen nu? De var sammen med Anne til det europæiske MGP, og så kom vi så på bagefter. Og hvor kom I så fra? Vi kommer fra Shout. Vi har danset for Shout før. Okay. Og hvad så har I så skiftet andet med Shout? Er det ikke lidt tavlov? Nej, det var bare for at få en nyt, og vi er stadigvæk venner med dem. Okay, så du har ikke stjålet dem? Eller Nej. Nej, okay. Men sådan er det jo. Det gælder om at få nogle gode dansere. Hvorfor er det egentlig vigtigt, ligesom, at baggrunden er i orden? Det ved jeg ikke. Det er heller ikke så meget det. Det er mest... hvem der kan give power, og hvem der har udstråling og sådan noget. Også fordi det ville være top, hvis du stod alene og på alle de store scener rundt omkring. Ja, jeg synes, det ville være lidt mere festligt. Er det kun i Danmark, du hitter? Nej, jeg er også i Norge. Ja, du er lige kommet hjem? Ja. Ja, og hvordan er det ligesom sådan at hitte i udlandet? Det er anderledes, det er fedt. Hvordan hørte du om det første gang? Fordi det er jo ikke ligesom, var det ikke pladen, der bare blev sendt dig op? Eller hvordan havde de hørt om dig? Jeg ved ikke, hvordan de har hørt om mig, men det var fordi, jeg tror, det var nogen, der hørte mig til det europæiske MGP, og så var der en hel masse deroppe, der godt kunne lide mig, og så blev jeg sendt op, og så til et helt stort tv-show. Ja, det var lige ved at lave to stykker. Ja. To kæmpe tv-shows. Ja. Hvad så, skal du så snakke norsk, eller? Nej, jeg kan heller ikke så godt forstå, hvad de siger, så jeg prøver sådan at høre. Men det går. Og det går. Ja. Og du kunne ikke forestille dig ligesom, at lave bare til jer for nordmændene der et norsk nummer på nogle af de næste og kommende der? Det ved jeg ikke. Og synge norsk der og grønt omkring. Men humøret er stadigvæk højt. Kan du mærke også, at det er blevet ligesom business? Altså på den der måde med, at det er blevet sådan, ligesom man går i skole, der er sådan et schema, det skal følges eller sådan noget. Eller er det stadigvæk kun sjov? Det er stadigvæk kun sjov. Okay, jamen sådan skal det også bare være. Men selvfølgelig kan man så sige, så bliver du nødt til at komme til tiden. Du bliver nødt til at gøre sådan. Har I disciplin i gruppen sådan med at øve trinene rigtigt og sådan noget? Ja. Hvem bestemmer, hvornår I skal øve, og hvornår I skal slappe af, og hvornår I skal have pause, og hvornår I skal mødes igen? Det gør Annes onkel, Stig. Okay. Som styrer det med hård hånd? Ah. Okay. Hvad hvis der er nogen, der gør fejl? Så griner vi af det og har det sjovt, okay. Og så laver vi det rigtigt næste gang. Okay. Hvordan, helt ærligt, nu kan Anne putte fingrene i ørerne og ikke høre efter. Hvordan danser Anne selv? Jamen, det bliver da bedre og bedre. Okay, jamen kunne du få jobbet så som danser, eller er du glad for, at du står, hvor du står? Jeg er glad, hvor jeg står. Okay, det er i orden. Så har du sådan lidt et image, synes jeg. Altså, aldrig nogen sko, eller hvad sker der? Jeg ved ikke, det tror jeg bare, det er noget. Hvor kom det fra, altså ingen sko? Fordi at min mor og mig synes, det er så sødt ud og bedre, og så om sommeren, så var det heller ikke så varmt. Hvad så, hvis du skal optræde sådan på en rigtig, rigtig kold scene, eller udenfor om vinteren, eller? Så kan jeg sagtens, det gør jeg alligevel. Så tager du bare fed også? Ja. Og hvad så, der sker ikke noget, eller du får ikke noget sten i et eller andet? Jo, nogle gange kan du godt mærke noget, men det må du bare. Det bliver selvfølgelig ordnet, når der er lige en, der fejrer, fordi når du kommer uden sko på, så vil man gerne have det i orden, ikke? Ja. Det er i orden. Jeg vil gerne ønske jer held og lykke rigtig, rigtig mange gange. Hvor mange plader, tror du, eller CD'er, tror du, det bliver til? Mange. Forhåbentligt. Selvfølgelig gør det da det. Det er jo bare et spørgsmål om, vil det godt at gå efter det, hvis det stadigvæk er sjovt. Ja. Anne, tillykke med det. Tak. Tusind gange tillykke alle sammen. Og så held og lykke i fremtiden, og tillykke med pladen. Om lidt, så skal du møde Jonas og Line og Sofie, og de har fået en helt ny, frisk stil. Ligesom pigerne her. Det er jo også ligesom sådan en stil. De er blevet forvandlet fra at være en